Når vi er færdige med Sommer Summarum, så sidder Mikkel og jeg altid lige og snakker med nogle af dem, som er kommet ned på pladsen og har været med til det, vi har lavet på dagen. Og i går, der mødte jeg en ret særlig dreng i autografkøen. Det var dig, Tobias. Ja. Og du har inde igen. Vil du ikke lige starte med at vinke til dem derhjemme? Hej. Tobias, du sagde, at du glædede dig helt vildt meget til Hjernedag i dag, fordi du har et lidt særligt forhold til det her med hjerner. Ja. Hvorfor er det, du har det? Jeg er opereret inde i hovedet. Det er rigtigt. Må vi prøve at se dit ar en gang? Så kan man faktisk se, at du har fået sådan en stort, flot ar. Hvad var det, der skete, Tobias? Altså, jeg startede med at få en scanning, og så viste det sig, at der var noget inde i hovedet, som ikke skulle være, som der sidder og trykker, så man får hovedpine. Og det var sådan, du opdagede, at der var noget galt? Ja. Vi har faktisk et billede her. Hvad er det, man kan se på det billede her, Tobias? Altså, indenom de her røde streger, der sad det, der hedder en drilleknude, som trykker. Og hvad er en drilleknude for noget? Det er sådan noget, der trykker sådan på nogle forskellige ting, så man får hovedpine. Hvor stor var den drilleknude, du havde? Sådan cirka sådan her. Så kom du på hospitalet, og hvad sagde de så derinde? Ja, så ham, der skulle operere mig, han var ude i udenlandet. Ja. Så ventede vi en weekend. Ja, fordi de sagde, at den skulle ud. Ja. Den måtte ikke være derinde. Hvad skete der så, da du kom ind på hospitalet, og din læge var kommet hjem, og du skulle opereres? Altså, så fik jeg min egen seng, så man lå i. Ja, vi har faktisk et billede lige her. Det er bare din seng. Ja. Og der har du fået besøg af en lidt særlig gæst. Ja. Hvem er det? Rasmus Sebak. Hvorfor fik du besøg af ham? Fordi at han var ude i køkkenet og spille, men jeg var ikke frisk nok, så kom han ind til mig. Så var han lige på besøg? Ja. Tobias, hvad var det, de gjorde, da de opererede i din hjerne? Altså, de startede sådan med at skære forsigtigt helt langs her. Ja. Og så borede de 4 små huller i knoglen og sad med en lille sav sådan her. Ja. Og tog knoglen ud, og så løftede de sådan hjernen lidt op. Og så skærte han små bidder af knuden ud. Så hvad er der sket med knuden nu? Den er væk. Og kan du mærke, at du ikke har hovedpine mere? Ja. Hvordan havde du det lige inden du skulle opereres? Der var jeg sådan lidt nervøs. Snakkede du med din læge? Ja. Hvad spurgte du ham om? Altså, jeg snakkede kun med ham, når jeg var kommet ind på den gang, hvor jeg skulle opereres. Hvor lang tid er det siden, du blev opereret, Tobias? En måned og en halv, vil jeg tro. Så det er faktisk ikke for særlig lang tid siden? Hvad har dem fra din klasse sagt? Altså, første gang jeg kom derhen, så var de glade for at se mig i hvert fald. Og der havde jeg også en masse billeder med. Og der synes de måske, det var en lille smule spændende? Ja. Har du det godt i dag? Ja. Og fri for hovedpine? Ja. Det er jeg altså rigtig glad for. Tobias, jeg er vildt glad for, at du lige vil komme ind og fortælle, hvordan din hjerne den blev fikset. Vi laver jo faktisk hjernemad over i køkkenet i dag. Har du hørt om det før? Nej. Kunne du tænke dig at prøve at spise det? Det ved jeg ikke. Vil du med over og kigge? Ja. Jeg ved, Mikkel han er allerede står klar derovre nu. Så bliver det spændende at se, hvordan sådan en hjerne ser ud, når den er helt færdig. Sådan her ser den i hvert fald ud, når den ikke er færdig. Det er altså grisehjernen, som Theis og Karoline har skulle lave lækker mad med i dag. Men prøv lige at se her engang. Theis, prøv at se, hvor lækkert det er. Sådan her ser det ud, når det er færdigt. Ja. Hvad er der kommet på tallerkenen? Vi har prøvet at maskere det lidt ved at pakke det ind i noget panering, så det ligner lidt en nugget, som du ved fra McDonald's, ikke? Ja. Så har vi lige ristet nogle kirsebær, nogle danske bøgehatte og nogle friske ærter. Hvorfor er det vigtigt, at det ligner nuggets, tror du, når man har med hjerner at gøre? Det er ikke nødvendigvis nuggets, det var bare for at få det til at ligne noget, det ikke var. Jeg så i sidste uge, der blendede i boller i kaj, og så skulle folk gætte, hvad det var. Ja. Der tog jeg noget, der var rigtig spændende og lækkert, og gjorde til noget, der var lidt ulækkert. Ja. Nu tager vi noget, der måske ikke er så lækkert, og prøver at gøre det til lidt mere lækkert, og derfor var det bare en måde
og få det til at være noget. Og du har fået lidt hjælp herovre, Theis, fordi Karoline har jo hjulpet dig. Karoline, hvad har I gjort for at få det til at se så lækkert ud? Altså, vi har startet med at tage det der hjerne, og så putte det ned i noget vand, hvor det så har kørt i noget tid, og så har vi så paneret det med sådan noget mel, der blander op med vand, og så sådan, jeg ved ikke, hvad det hedder, sådan kerneagtigt, hvor at vi så dypper den i, så, hvor vi så steger den på en pande, og så er det så kommet til at se sådan ud. Hvordan var det at lave mad med hjerner? Det var ret sjovt. Ja, skulle man være modig, synes du? Ja, lidt. Ja, en lille smule. Nu skal vi være endnu mere modige, er det ikke rigtigt? Det er nu. Nu skal vi prøve at smage. rigtig godt. Mig og Tobias er jo lige kommet over. Jeg ved ikke, om man har... Altså, jeg vil godt være den allerførste til at smage, hvis ikke de tør. Sådan en paneret hjerne her. Altså, skal man lige tage lidt sovs på? Er det sådan, Theis? Jeg får lidt af det hele med, ja. Jeg skal se, om jeg kan få lidt af det hele. Så tager jeg også lige sådan en her af de her svampe med op i min bid. Og så prøver jeg altså en gang. Nej, og det smager godt. Det var godt. Det er helt mørt. Karoline, hvad siger du? Måske Må jeg tage en lille bid af det og prøve at smage? det smager ikke så meget. Det smager fint, ja. Ja, det smager faktisk fint. Hvad siger I, Tobias? Skal vi prøve at dele den her, Tobias? Jeg vil bare smage lidt. Han Du vil bare smage lidt. Det kan jeg altså godt Der er så også forstå. et kirsebær klar her, Sofie, hvis I ikke lige kan lide det. Okay, skal vi gøre det på samme tid? Ja. 3, 2, 1. Det smager mærkeligt. Ja, Det er fordi, at konsistensen det er meget blød. men prøv at se, Tobias, han spiser det bare. Han synes, det måske er meget godt. Og så er der lige et kirsebær, Tobias bare hive af. Sådan der. Jamen, det smager ikke så slemt. Nej, det smager så fint. Du er ikke helt vild med det, Sofie. Det er ikke din Det er livret. fordi, jeg ved, det er hjerne, så bliver det lidt mærkeligt. Men prøv at smage nogle af de andre ting. Det smager altså dejligt. Der er også kirsebær og sådan nogle små af de her ærter, som Theis og Karoline har lavet. Jeg synes altså, det er dejligt. Jeg synes altså, det er en god ret. Man kan sagtens spise hjerner. Ja, og der er mere. Du skal tage resten med hjem. Ja, så det her med hjem. Dejlig ret til senere i aften. Theis og Karoline, tusind tak, fordi I kom. Skal vi ikke lige give dem en kæmpe hånd herovre i køkkenet, hvor vi virkelig har forsøgt at lave en lækker nuggetret med hjernen. Det kan også være, at I lige kan byde på nogen, der måske har lyst. Ja, tak fordi I kom. Og tak til dig, Tobias, også. Du må også godt blive stående herovre, hvis det er. Jeg skal sige, at jeg kom til at tage en af de svampe, der ikke var tilberedt. Nå. Det smagte en lille smule mærkeligt. Dem, der er tilberedt, det smager sådan en lille smule bedre. Her til